Alle kendte ham som en skoledreng. Den der gad forvandlede ham til et ghettobarn. Helt alene så hyanerne tog ham ind i varm. Han så det som en hjælp, i virkeligheden så brugte de ham. Han blev nødt til at gøre hvad der blev sagt. Han var villig til at ofre alt for at få penge i lom. De sendte ham ud, gav ham 45 i hånden. Han måtte først vende til bandermagasinet, det var top. For jeg så ham trække den op, og den lige imod hans hoved. Og jeg så hvad det endte med. Livsstil er helt psykos, for han tænker fuck det hele. Og han glemmer sin familie. Han ville gå hele vejen, og fra livet for sit navn. Han ville gøre alt hvad der skulle til. Så de sagde Madale, Madale. De der smakker potter kan ikke fornemme det. Hele tiden ind og ud af fængsel. Snakker som om de var der, de er ikke færdig. Og hvis det er sandhed, lad os se det. Jeg plejer at køre klumper i multibank. Hele livet i kvarteret er en skandal. Mig og mor plejer at kalde mig hjem for fjerdsal. Ligesom lille Nea kom tilbage. Jeg ved ikke hvad de snakker om. Det er ren beton. Crush, jeg løb efter pot og blom. Jeg ser det om. Og jeg hed den der Nina, Nina, Nina for mig. Og pakken den er ren. Sinder, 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 yeah. For jeg så ham træk den op. Har den lige imod hans hoved. Og jeg så hvad det endte med. Livsstil er helt psykos. For han tænker fuck det hele. Og han glemmer sin familie. Han ville gå hele vejen, og fra livet for sit navn. Han ville gøre alt hvad der skulle til. Så de sagde Madale, Madale, Madale. For jeg så ham trække den op, har den lige imod hans hoved. Og jeg så hvad det endte med. Livsstil er helt psykos, for han tænker fuck det hele. Og han glemmer sin familie.